Og der kommer, jeg vil lige spørge, han vil købe en smart. Sagt han ja? Ja. Åh, oh, shit, han smøger. Ryger du? Ja, jeg ryger has. Det er 5 måneder. Det har været 5 måneder siden. Nu har han lungekræfter, der man er. Nu er det 4 måneder siden. Nu har han kræfter. Hvad skete der? Hallo, hvad skete der? Jeg har lungekræft. Boy, what are you doing? Fordi jeg røg has. Du skal ikke ryge. Jeg har også røg tobakka. Jeg slagte dig, hvad laver du for? Jeg vil Oh, no, I'm not.